Mit navn er Jakob. Jeg er 18 år, spiller til dagligt i OB som venstrekant. Hvem er den bedste danske spiller fra din årgang? Det må være Marius Kjærgaard, tror jeg. Hvad er dit yndlingshold? Det er Real Madrid. Hvem vinder Superligaen i år? Det gør FC København. Sidste ting, du hørte på Spotify? Det må være noget Travis Scott. Favorit tv-serie? Suits. Hvem er dit idol? Det er Ronaldo. Hvem vinder Champions League? Det gør Real Madrid. Hvad er din livret? Det er en god bolognese. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldspiller? Det ved jeg sgu ikke. Det vil nok være noget andet inden for fodbold, tror jeg. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Det må være at score mit første mål som OB-spiller. Tusind tak, Bjørn. Selvfølgelig.